Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan vi kan finde rødder af komplekse tal. Vi er alle sammen vant til, at hvis vi kan sige kvadratroden af 9, så ved vi, at det resultat er svaret, eller svaret på det her, det er 3. Fordi 3 gange med sig selv, det er 9. Men der vil faktisk være mere end en løsning til det her, fordi minus 3, hvis jeg ganger den med sig selv, så får jeg minus gange minus, det giver plus, og 3 gange 3, det giver 9, så det giver også 9. Så jeg har faktisk to løsninger til den her ligning, der hedder x i anden skal være lige med 9. Og det kommer vi til at løbe ind i også med komplekse tal. Så lad os prøve at se på, hvordan vi kan løse, lad os kalde den z i anden lige med 4, og så gøre det på lidt mere systematisk vis, hvor vi ikke bare skal være i stand til at gætte, hvad det her kommer ud af. Og det første vi vil gøre, det er at tage udtrykket her, og så skrive det på polær form. Så i stedet for z, så vil jeg gerne have, at vi skriver den som r, den reelle del, eller størrelsen af z, modulo af z, gange med e opløftet i, gange argumentet til z, altså theta z. Sådan der. Og så ellers bare sætte den her over. Og så skal vi også omskrive højre siden på polær form. Og 4, det er et komplekst tal, men modulo på 4 gange e opløftet i gange 0. Fordi den har ikke nogen imaginær del, og så er argumentet 0, så længe den reelle del i hvert fald er positiv. Så langt så godt. Så lad os prøve at tage de her to former og få skrevet sammen herover, så får vi først en parentes, så har vi r z gange med e i i theta z skal være lige med, og så det andet side også skrevet på polær form, nemlig 4 gange e i i gange 0. Og jeg mangler lige, der skal stå i anden derop. Så jeg kan få totallet ind, så får jeg r z i anden gange med e i i gange 2 gange theta z skal være lige med 4 gange e i og så 0. Og nu kan man se på det her, og så hvis man ved til, hvordan ting kan, komplekse tal kan skrives på polær form, så ved man, at man har størrelsen ude foran, og størrelsen af de her to tal, det skal være det samme, ellers så passer det ikke sammen. Og så har vi den her del, der angiver retningen hen til det komplekse tal, og de skal også være det samme. Ellers så passer det heller ikke sammen. Så vi kan tage den her ligning, og så kan vi dele den op i to andre ligninger. Nemlig den første, der hedder, at rz i anden skal være 4, og den anden ligning med, at e i i gange 2 gange theta z, det skal være lige med e i i gange 0. Så langt, så godt. Skal vi løse den her over, så faktisk mere eller mindre det, vi startede med, men nu ved vi, at det kun er en reel del, vi har fat i her. Så kan vi finde, at rz, det er lige med kvadratroden af 4, eller det er bare 2. Så det er en positiv værdi, vi leder efter her. Det er straks mere besværligt, når vi skal finde en rod, eller finde en løsning til ligningssystemet herover, eller til ligningen herover, fordi vi har jo en funktion e opløftet i et eller andet, for at de her to bliver ens. Selvfølgelig kan vi starte med at strege e, og så se, ja, hvad der er tilbage. Men vi kommer også til at smide nogle løsninger væk, fordi det, der gælder med e opløftet i i gange theta, det er, at det er en periodisk funktion. Det vil sige, at den gentager sig hver eneste gang, vi går 2 pi rundt, fordi det svarer til, at vi er kommet en hel tur rundt i enhedscirklen. Så det vi egentlig har, det er, at vi har 2 gange pi z, eller theta z, skal være det samme som 0, plus og så 2 pi gange med en eller anden størrelse n. Og n, det er et helt tal. Som vi kan vælge, som det er. Fordi hver eneste gang, vi går 2 pi rundt i den her cirkel, så kommer vi bare tilbage til start. Og så ændrer det ikke noget herover. Så hvis vi lige starter med at sætte endelige 0, så har vi 2 theta z skal være lige med 0,
Det er let nok. Theta z. Det bliver så bare 0. Og så har vi, hvis vi sætter n lige 1 ind, så har vi 2 gange theta z, der skal være lige med 0 plus pi, altså bare pi. Så får vi, at theta z, det bliver så pi halve. Undskyld, der skal stå 2 pi her. Så var jeg lige en anelse for hurtigt. Så vi deler med 2 på begge sider, så får vi, at theta z er lige pi. Og så kunne vi i princippet fortsætte med n lige 2. Og så sker der noget lidt besynderligt lige om lidt. Det var så n lige 2, så får vi 4 pi. Der så siger jeg, at theta z bliver 4 pi delt med 2. Og så det bliver 2 pi. Men igen, 0 og 2 pi, de er præcis 2 pi fra hinanden. Det vil sige, at det svarer til samme løsning. Så vi har en løsning her for theta z lig 0, og en anden løsning for theta z lig pi. Så lad os lige få skrevet dem op. Så vi har, at z er lige med 2 gange e i i 0, skal det være. Så det er vores ene løsning. Og den anden løsning, det er theta, eller z 2, det er lige med 2 gange e opløftet i i pi. Og finder man ud af, hvad e i i pi står for, jamen så har vores koordinatsystem kører pi over, så kan vi se, den peger den stik modsatte retning, det vil sige, det bliver til minus 1. Så e i i pi bliver til minus 1, så får vi minus 2 som den ene råd, og herover der får vi e i i gange 0, det er 1, så der får jeg bare 2 herover. Så det var to forskellige løsninger til vores anden grads ligning, hvor vi skulle finde en råd til det. Og man kan gøre præcis det samme, bare med en højere potens, hvis man kan sige det sådan. Så hvis jeg nu prøver at sige, at omega i tredje skal være det samme som 27 gange i, og så skal jeg bestemme, jamen, hvad skal omega være, og t-gangen er præcis det samme, som vi gjorde lige før. Så vi har r omega i tredje gange med e i i theta omega gange 3. Det skal være lige med, det var den her størrelse, hvor jeg bare satte r omega gange e i i theta omega ind. Og så har jeg taget potenserne ned de rigtige steder. 27, det er størrelsen af det komplekse tal. Og så skal vi have i, der skal vi have fundet ud af at skrive det på den her form af e gange e opløftet i gange et eller andet. Og for at pege den rigtige retning, så skal jeg gange med pi halve. Fordi den her 27 i, den ligger et eller andet sted heroppe af på den imaginære akse. Og der er en vinkel på 90 grader, eller også det vi kalder pi halve. Sådan der. Ja. Så nu skal vi se, om vi kan få delt det her op. Den første ligning, vi kan håndtere, det er den her r omega i tredje, det er lige 27. Og der skal jeg bare finde en løsning til det. Og 3 gange 3 gange 3, det er 3 gange 3, det er 9 gange 3, det er 27. Det betyder, at r omega skal have værdien 3. Så det er vores første delresultat. Så nu kender vi størrelsen af det her komplekse tal. Så for at bestemme, hvad bliver argumentet til det, så skal vi løse den her ligning med 3 gange theta omega skal være lige med pi halve plus n gange 2 pi. Og så kan vi ellers indsætte n lige 0, 1 og 2. Sætter vi n lige 3 ind, så kommer vi tilbage til start. Så gør det ikke den store forskel igen. Så hvis vi lige har n lige 0 her, så får vi 3 gange theta omega er det samme som pi halve. Så kan vi dele med 3 på begge sider, så får vi theta omega lige med pi sjette del. Sætter vi n lige 1 ind, så har vi igen 3 pi omega, eller 3 theta omega er det samme som pi halve dele pi halve plus 2 pi. Der så giver os, at vi har den her løsning fra før med pi sjette del.
og jeg kan ikke engang skrive sjette del, og så plus havde vi 2 pi delt med 3, så det var så med 2 pi tredje del. Det kan vi selvfølgelig godt skrive sammen på lidt mindre plads her, så hvis vi lige laver det hele om til sjette del, så ganger vi den her igennem med 2, så får jeg 4 herop, så får jeg noget med 5 pi sjette del. Og så mangler vi den her ende lige 2. Og det er præcis de samme beregninger som før. Nu bliver det så bare 4 pi, vi skal have anvendt her. Og så får vi, at theta omega er den her pi sjette del plus, så havde vi 4 pi tredje del. Og det kan så forsimples, så vi ender med at have der med 1 herfra, og så bliver det der til 8, så 9 pi sjette dele, eller det kan så forkortes til 3 pi halve. Så nu har vi alle argumenterne til de tre komplekse løsninger. Så vi har, det var omega, vi havde brugt, så omega 1 er 3 gange e i i pi sjette del. Omega 2 var 3 gange e i i pi 5 sjette del. Og den sidste her, det blev lige lidt nedere. Omega 3, det er igen 3 gange e i i 3 pi halve. Og så lad os se, om vi kan få tegnet dem her ind i sådan et argandiagram. Så jeg tegner lige argandiagrammet op her med reel del og imaginær del. Og så skitserer jeg en cirkel her, der har en radius på 3. Og så skal jeg have sat de her punkter ind, lige for at vise, at den har en størrelse på 3. Det er også fordi alle de tre komplekse rødder, vi har fundet, de har en størrelse på 3. Og så skal vi tegne de her retninger ind. Jeg starter med theta 3, eller omega 3 hedder det. Der er 3 pi halve. 4 pi halve, det er hele vejen rundt. 3 pi halve, så det er kun 3 fjerdedel af vejen, så det er hernede. Så her ligger omega 3. Altså den her 3 gange e i 3 pi halve. Så har vi omega 2, der er 3 gange 5 pi sjette del. 6 pi sjette del, det er pi, det er herover, og så en sjette del mindre af vejen, det er vel omtrent her. Så det bliver omega 2, der ligger herude til. Og så omega 1, den ligger så her med 1 pi sjette del. Og så har vi fået at dele de tre tal ind her på et argandiagram. Og en af de egenskaber, vi kan se, det er, at vinklen imellem dem, det er præcis det samme. Så de er jævnt fordelt rundt på den her cirkel med radius 3. Godt. Det var det, jeg gerne ville vise jer her med henblik på at tage rødder af komplekse tal. Generelt er det sådan, har der lige en enkelt kommentar tilbage her, at hvis vi skal finde en løsning til z i n'te lige med a plus ib, så vil der være n forskellige løsninger. Og det var lige ved at hoppe uden for skærmen. Så det er bare sådan en ting lige at holde sig for øje. Så har vi noget med z opløftet i n'te, så kan vi forvente, at der er n forskellige løsninger, i hvert fald inden for de komplekse tal. Og som vi også så her ved den sidste løsning, så er det ikke altid, at man kan finde reelle løsninger til det, så nogle gange er der brug for de her komplekse tal.